Løbedelen til Møns Klint Adventure Race 2013 bliver, ligesom de foregående år, en rigtig hård omgang. Der er mange højdemeter op og ned, til gengæld så er det en fantastisk flot rute. Når I skal ud på mountainbike til Møns Klint Adventure Race 2013, så har vi fundet nogle nye spor frem. Nogle rigtig fine spor, rigtig lækre single track. Løbet er tilrettelagt, så der både er noget for den erfarne adventure racer, men løbet er bestemt også til at gå til, selvom man måske ikke har så meget erfaring. Det tager bare nok lige lidt længere tid at gennemføre.